Boyfriend, I never let you go. I could take you places you ain't never been before. Hej! Igen. Kan du fjerne det der? Jo. Vi vil lave det der best friend tag. Og ja, vi har spørgsmål på computeren. Og fuck, den her to drejer. Og ja, vi starter bare, tror jeg. Og hvis I ikke ved det, så er vi bedste veninder. Og der er nok nogle af de her ting, vi alligevel ikke ved om hinanden. Det er der nok. Ja, så vi starter bare. Jeg skal bare løse spørgsmål op. Hvor og hvordan mødte I hinanden? Vi gik faktisk i børnehave sammen. Ja, men vi gik ikke på samme stue. Nej, jeg gik på gul stue. Nej, det havde ikke sådan noget. Det var i vuggestuen, tror jeg. Ja, det havde sådan noget troldestuen og sådan, Ja. men det var der ingen også Ja, på. og så havde vi også gået i skole sammen. Ja, Noget noget tid. tid, fordi jeg flyttede. Okay. Jeres yndlingsminde. Justin Bieber, hun tager den Ja, virkelig ja. grimme, tror jeg. Ja, det er nok vores totale favorit. Yndlingsminde. Altså, vi har mange gode minder. Altså vi kan linke sådan en kanal, vi havde på et tidspunkt, hvor vi lavede sådan nogle mega resulterede videoer. Og ja, det tror jeg også, vi havde det sådan meget sjovt med. Beskriv hinanden med et ord. Sjov. Underligt. Jeres drømmejob. Det må nok være sådan noget make-up artist, tror jeg. Eller Eller sygeplejersk. Jeg vil sgu da gerne være skuespiller. Det går du aldrig at snakke om. Nå, det har jeg sagt tit. Og Simone vil gerne være dyrlæge. Ja. Ej, vidste du ikke det? Nu, Nej, det troede jeg faktisk godt, du vidste nok. Det er ikke det, sådan lige meget. Okay, fake. Jeres yndlings make-up mærke, dit det MAC. Det kan jeg godt tænke mig Det sammen. tror jeg også, det der. Er det ikke? Jo, det er i hvert fald det, jeg sådan får mest i Foretrækker. øjeblikket. Ja, Ja. foretrækker. Noget, der irriterer jer ved hinanden. Den kan jeg godt. Simone, hun har sådan en tendens med at finde sådan nogle pisseirriterende videoer på YouTube. Og jeg er tvunget til at se dem alle sammen. En dag skulle jeg sidde og se dem med One Direction tegnefigurer, der varede 18 minutter. Og jeg har en anden One Direction veninde, ting et eller andet halløj, som jeg havde set den, og Simone kunne ikke rigtig fatte, at jeg faktisk havde set den før. Og ja, det er virkelig bare til at være pisseirriteret over, når jeg skal se de der videoer. Ja, og jeg bliver rigtig irriteret, når du afbryder mig i de der videoer hele tiden. Fordi så skulle du lige pludselig se noget andet og sådan noget. Ej, jeg ved ikke, der er ikke sådan noget, der irriterer mig helt vildt faktisk. Det er fordi, jeg er dejlig jo. Hvis I kunne tage et sted hen i verden sammen, hvor skulle det så være? New USA, York. New York. Ja. Skal du shoppe? Fang Justin Bieber. Ej. Favorit interne joke. Altså, jeg ved ikke engang, hvad en intern joke er. Er det sådan en, der ikke giver mening for andre? Jeg tror faktisk ikke engang, vi har en favoritjoke. Altså. Vi er bare sådan underlige, og vi er helt sådan underlige. Det er ikke sådan, vi har en joke, vi sådan altid siger sammen. Nej, men altså, jeg tror ikke... Du har ikke nogen sådan joke. Okay, prøv at se en. Nej, men jeg ved ikke... Vi har ikke nogen joke, eller hvad siger man favorit? Okay, hvem er længst tid om at gøre sig klar om morgenen? Det er Katrine. Hun bruger... Altså, jeg står op klokken 6 og tager bussen 10:08. Så jeg bruger cirka 2 timer. Okay. Det er ikke altid, man kan se det. Yndlingsårstid. Sommer. Ja. Yndlingssang. Jeg tror ikke, du har nogen. Nej, det har jeg ikke. Jeg tror, vi begge to hører sådan det, der sådan er fremme og oppe. Katrine har heller ikke nogen, nej. Altså, man har selvfølgelig nogle favoritter blandt. Ja, blandt nogle kunstnere og sådan noget. Jeg tror ikke kun, man har en. Nej. Høje eller flade sko? Du er helt klar til høje. Ja, hvis det fester sådan noget, så tror jeg, jeg er til høje. Med høje hæle. Ja. Du er til flade, fordi du selv synes, du er så høj. Ja, jeg synes, jeg er meget høj. Og lige nu ser du bare lavest ud. Ret dig. Jeg er 71. Jeg er ikke. Ja, jeg er 63, tror jeg. Ja. Bukser eller kjoler? Bukser. Du er også til bukser. Ja. Men mindre det er fest. Ja. Altså med sko, der er jeg altså også til flere sko i hver dag, bare lige så jeg ikke tror. Ja. Men du kan bedst lide høje hæle. Ja. Den er ret. Det er flot. Yndlingsdyr. Hund. Er det ikke? Nej.
Dit, det er hund, tror jeg. Ja, jeg vil godt have sådan en lille chihuahua, jeg kan Ja. være diva med. Ja. Mit, det er ikke hund. Slanger? Ja. Det er slanger! Tak. Nej, det vidste jeg faktisk godt. Slanger, og så Yes. også lidt heste, faktisk. Ja. Men du vil også gerne have en hund. Så må du gerne have en zoologisk Altså, jeg ved faktisk ikke engang, hvad jeg vil have. Du vil Bare her, altså. Ja. Okay, hvis dit hus er i brand, og hele din familie var i sikkerhed, hvad vil du så redde, og hvorfor? Du vil redde din MacBook. Ja. Det er helt 100%. Mere? Men, ja, du vil også redde dit marsvin. Ja. Men der står kun én ting, gør jeg ikke? Nej, der står bare, hvad du vil redde. Jeg vil redde dit marsvin. Min Lige det, man Ej, kan- jeg ved faktisk ikke, om jeg vil redde min MacBook. Vil du der? Ja, det kan godt være. Jeg har selv sagt den, så... Men du vil redde, du vil måske redde billeder og sådan noget. Din fugl. Din døde fisk. Ej, det ved jeg da ikke. Jeg vil nok redde mine dyr, men jeg ved ikke, om det er en del af familien. Altså, din fisk er jo i sikkerhed, den er nede i vand. kan man Ja, sige. men det er bare koge over bare sådan, der står. Ja, altså din fugl. Ej, jeg ved ikke, hvordan jeg skulle redde en fisk, hvad skulle jeg gøre? Jeg kunne ikke bare tænde den op i hænderne. Stå med en pose. Ej, det var ikke Stå hende i kopper og alt muligt for at få den med. Tror du, du vil tage din fugl med? Vil du det? Ja, og så vil jeg helt sikkert også tage min computer med. Klar, hvor meget der ligger på sådan en. Ja, i hvert fald på din. Ja, så vil jeg også redde mit kamera. Det jeg filmer med lige nu. Ja, det vil du nok. Komediefilm, gyser eller tøsefilm? Der er du, ja. Og du er til sådan noget komedie. Ja. Ja. Det er Blackberry eller iPhone? iPhone. Ja, altså jeg har sådan en her lorte klam HTC med sådan et kys her. Jeg har en iPhone. Og jeg har også prøvet en iPhone, så jeg Men har jeg også til iPhone. Blackberry, det er lidt for USA. Jeg er også til iPhone. Det vi skal ikke træne godt. Yndlingsfilm. Undskyld, kameraet det løber lige fuldt, eller sådan Ja. tør for plads. Så Så prøv ja, igen. vi prøver, eller vi tager lige yndlingsfilmspørgsmålet igen. Ja. Yndlingsfilm. Ja. Din, det er Never Say Never. Og ja, Simone hun køber film hver gang hun er nogle steder. Så jeg tror, har du en yndlingsfilm? Altså, jeg har ikke sådan... Rune Klangs Trylleshow eller sådan et eller andet. Altså, jeg har ikke sådan decideret en yndlingsfilm. Er det den der Disaster, den der du købte sidst? Nej, jeg ved ikke, hvad du snakker om. Den der Men altså, jeg har faktisk en yndlingsfilm lige pt. Twilight. Nej! Altså, der er rigtig mange film, jeg godt kan lide. Men altså, det er ikke sådan, at jeg hele tiden har en yndlingsfilm. Eller lige nu så er det faktisk en film, som jeg rigtig godt kan lide. Men jeg ved ikke, hvad det er for en, gør jeg? Sikkert også. Altså, det er den der 21 Jump Street. Nå, ja, ej, den er faktisk ret sjov. Den er helt vild. Den er genial. Ja, den kan faktisk godt anbefales. Fordi det har lidt Channing der. Ja, han er også ret lækker. Og ham der sælger stoffer, Ja, okay. hvis I ser. Okay. Ja, og han er også dejlig. Noget underligt, du spiser. Okay, Simone hun var faktisk spændt på, at jeg skulle forklare den her. Jeg havde på et tidspunkt en veninde, og vi snakkede rigtig tit om, hvorfor vi synes, det var så underligt. Og Simone, Ja, hun det er godt... rigtig sødt, de går også Ja. bare taler mig og snakker om. Ja. Simone hun spiser pasta med bearnaisesauce. Og det er sådan en underlig kombination. Så vi har snakket om det så mange gange. Okay, det var sgu da noget letterligt. Men Det skulle da ikke underligt. okay, kom. Jeg tror faktisk, der er rigtig mange, der spiser pasta med bearnaisesauce, og det er faktisk 100 år siden, jeg har fået det der bearnaisesauce. Skriv en kommentar, hvis du kan lide pasta med bearnaisesauce, for det er fandme en underlig kombination. Og hvis du ikke kan, så bare skriv det alligevel. Så bare giv mig ret. Bare skriv thumbs up til Katrine. Okay. Noget underligt, du spiser. Jeg skulle lige tænke ud af. Ja, du spiser ikke kød. Det synes jeg er rigtig underligt. Altså, det er ikke Men noget, det- du spiser. Det er noget, jeg ikke spiser. Er det noget underligt, jeg spiser? Jeg ved ikke, altså... Jeg synes, det er underligt, fordi jeg kender jo ikke hendes mening og holdning til det der, eller hvad man siger. Altså, jeg elsker kød, så jeg forstår Altså, det er jo ikke, fordi hvorfor. det er sundt for dyrene, men jeg Nej, men altså... det smager ikke så godt. Altså, jeg kan jo godt lide kød, så jeg forstår ikke, hvorfor hun ikke spiser Fuck, kød. jeg ser mega bleg ud, og du ser mega brun ud. Det der fucking dyr, det var der også i går. Okay, nu har I noget til fælles? Justin Bieber. Ja, og så har vi også sådan totalt latterlig humor. Altså, ingen forstår det virkelig, men det siger alle veninder, men ja. Jeres yndlings tv-serie. Din, det er Sex and the City, kan jeg godt sige. Ja, Danmark. Det må være sådan noget CSI, Miami eller sådan noget. For der. Jeg har faktisk ikke sådan rigtig en yndlings tv-serie. Animal Planet. Altså, der er nogle... Den var populær. Ja,
Altså, jeg ser nogle serier en gang imellem. Altså, jeg følger ikke sådan med i serier. Jeg kan godt se nogle afsnit eller sådan noget. Altså noget CSI eller Altså faktisk skråt til slot eller sådan noget. Ej, ja, det er faktisk også meget sjovt, især når man er syg. Ja. Det var alle spørgsmålene, og vi håber, I kunne lide videoen. Subscribe, like den og del den, og skriv en kommentar, hvad du synes, og hvad for nogle videoer, du godt kunne tænke dig, at vi lavede. Som jeg sagde i den video før. Ja, som er ved at uploade den. Mm. Hej hej! Okay, vi laver lige et sidste spørgsmål. Noget I begge to savner. Skolen. Not. En kæreste. Ja, en kæreste. Altså, hvis du følger mig på Formswing, så kan du selv se, hvor desperat jeg er efter en kæreste. Altså, det er ligegyldigt, hvor du følger hende, eller om du snakker med hende. Hun nævner altid det der med, at hun er forever alone. Om jeg føler virkelig, at jeg har Og brug en for det. kæreste. Så hvis du er pisse lækker, ikke? Og bare sidder lige der, så den en video, ikke? Og synes jeg er mega nice, ikke? Så skriv det til mig på Kik, eller Formspring, eller et eller andet. Min brugernavn står med. Men du skal altså bo i København. Nej, det behøver han ikke. Min brugernavn er også noget, der står nede i beskrivelsesboksen. Så nu regner jeg med, at der kommer nogen. Så må vi også gerne have en kæreste. Nej, hun vil bare gerne have, at jeg får en kæreste, så slipper hun på mig. Nej, hun vil have en kæreste. Hun må også gerne have en sød en. Hun må godt være hård. Hun får mere. I'd like to be everything you want.